så er vi jo i gang med at give om jo, fordi morfar han synes jo, at den river lidt for meget i underlaget, så nu prøver vi at give op, så nu bliver det godt. Så monteres der aksel på. Skal vi sætte den helt ind, ikke også? Jo, vi sætter den helt ind, så når vi sætter den der nye kæde på. Så er der sgu lige en ny kæde til den. Den ser noget robust ud. Så er der sgu lige kommet kæde på. Den er sgu god stram. Hjulene, de er også blevet sat på. Tog lige kig på styringen. Og der er sgu ikke nok camper på herovre, så det er vi lige i gang med at fikse med valterpas. Det er sgu professionelt. Så har vi lige fundet ud af, at den skræver. Det er jo fuldstændig sønderjysk at køre med, så det kan vi jo slet ikke klare. Må vi lige få den til at spidse. Så har vi lige fået den til at spidse igen, og det er lige blevet lavet med forkromet øjemål. Det er lige så kalvene de brøler, det bliver sgu kraftedeme med porno, mand. Så må vi lige se, om den er startet, og den er sur i dag. Det er bare, vi skal lade være. Det kan jo sgu heller ikke at starte med startkabel. Det er sgu noget lort. Så er der også lige kommet nye seler i. Og det passer lige med rattet og med resten af crosskarten, så det bliver godt. Hvor er morfar ingen steder, når han er ude at køre.